Klamme, uintelligente Charlotte. Dumme, fedladende Charlotte. Tag din dagbog med dig. Du skal være ude af mit hus, inden Dolly vender tilbage. Hun er min datter. Forstår du det? Hun er min. Har du læst i min dagbog, skat? Du skal sgu da ikke gå og læse mine noter. Jeg læser heller ikke det, du skriver, vel? Hvad med mit omdømme? Tænker du overhovedet ikke på det? Er du ude på at ødelægge mig, eller hvad? Ved du hvad? Nu tager vi noget kaffe, og så snakker vi lidt om det, ikke? Jamen, det er slet ikke, som du tror. Altså, jeg er jo ved at skrive en bog. Jeg er jo forfatter. Kan du ikke forstå det? Altså, det kan godt være, det er svært at forstå, at jeg skriver sådan nogle ting. Men det gør jeg altså. Du, er du ved at ødelægge os, eller hvad sker der? Jeg hælder noget whisky i kaffen. Ved du hvad, vi er voksne mennesker, lad os tale om det. Kan du ikke se, det er for sindssygt, du. Det er helt sindssygt. Charlotte? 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 Nej, for fanden, Charlotte. Charlotte! Nej. Gud. Nej, Charlotte. Gud skal lov. Du er okay. Så. Nu er der kun dig og mig. Det skal nok gå. Bare dig og mig.